Billed-Bladet, Danmarks royale ugeblad. Kronprinsparets arbejdsdag nummer 2 i Australien var en travl en af slagsen. Dagens absolute højdepunkt var, da kronprinsparet besøgte Five Dock Primary School, hvor Mary og Frederik mødte en masse glade skoleelever, der demonstrerede, hvordan de arbejder hårdt på at forbedre deres læsefærdigheder. Skolebesøget udviklede sig til en sand folkefest, og det var kronprinsesse Mary, som var dagens absolute hovedperson på skolen. Blandt de øvrige højdepunkter var Marys besøg til den nye Ole Lynggaard butik midt i Sydney. Her mødte kronprinsessen sine søstre Jane og Patricia. Den royale danske duo Mary og Frederik rundede fredagen af med at se en dansk designudstilling i Operahuset i Sydney. Og kronprinsparet blev modtaget som de stjerner, australierne virkelig synes, de er. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.